På fodboldlinjen træner vi 4 gange om ugen. Den ene gang arbejder vi med den fysiske grundform. I træningerne arbejder vi både med de taktiske, tekniske og fysiske aspekter af fodboldspillet. Udover træningen deltager vi i vestjyske mesterskaber for efterskoler, hvor man har mulighed for at kvalificere sig til DM for efterskoler. Derudover deltager vi i skoleligaen med både pige- og drengehold. På fodboldlinjen på Idrætsefterskolen Lægården er der plads til både bredden og eliten. Det vigtigste er, at du har lyst til at forbedre dig. Ønsker du endnu mere træning, har du som elev på Idrætsefterskolen Lægården mulighed for at træne i klub uden for skoletiden. Vi samarbejder med Holstebro Boldklub og Majrup.